Den nedlagte roebane. Gørlev Sukkerfabrik blev åbnet i 1912, og samtidig med opførelsen af fabrikken blev der anlagt et net af roebaner. Et af sporene løb vest om Høng, hvor der på en strækning ses rester af banen i form af et dige med træbeplantning. Denne bane havde sit udspring ved Solbjerggård. Roebanerne blev anlagt, fordi fabrikken skulle modtage sukkerroer fra et stort område, og hestevogne var en alt for ineffektiv transportform. Roebanerne måtte imidlertid vige for udviklingen. Roebanen ved Høng var i brug sidste gang i 1959. En epoke var slut. Roerne blev herefter transporteret til Gørlev med store lastbiler på landevejene. Gørlev Sukkerfabrik lukkede i 2000.